så skal vi kan ikke undgå det længere. Der kommer altså det øjeblik, hvor Gitte hun ubarmhjertigt stilles over for sin forfatters virkelighed. Dagbladet Information. Jeg var lidt tvivlende, om jeg skulle gøre det eller ej, men så sagde de derovre på redaktionen over i København, at jeg kunne sgu nok ikke. Det skal man ikke sige til mig, til en jyde. Det skal man ikke. Man skal husk gang, den anden jysk forfatter, der hedder Svend Aage Madsen, han bor oppe i Aarhus. Ja, så vi sad sådan og småsnakkede, ved sådan som forfattere gør, ikke? Så han kan ikke lide mig, fordi jeg skriver digte. Han siger, du slipper sgu nemt til et, siger han. Så her skal jeg skrive 30-40 sider for at få sagt det samme, som du kan klare på 5 linjer, ikke? Så du kan da bare gå over til lyrik. Jeg kan sgu ikke, siger han så. Jeg har prøvet, jeg kan ikke ved, hvor jeg skal holde op. Hold op, siger jeg. Så de der linjer skal jo ikke være lige lange, siger han. Så jeg kan finde ud af, hvornår jeg skal holde op. Ikke? Jeg plejer at holde op, når der ikke er mere papir. Det kan jeg altså ikke finde ud af. Så kommer jeg til at sige til ham, du ved hvad, det er sgu egentlig også en skam, at der ikke kan stå en roman på et A4-ark. Jeg skulle aldrig have sagt det, jeg vidste det. Han så straks eftertænksom ud, ikke? Sagde, Svend Aage, du skal ikke gøre det. Det kan ikke lade sig gøre. Det kan der regne ud. Det kommer til at sjaske oven i hinanden. Du skal ikke. Det var for sent. 14 dage efter ringede han og sagde, du har ret, det kunne ikke lade sig gøre. Sagde han, det kunne du have sagt dig selv, siger jeg så. Ja, man kan aldrig vide, siger han, så man skal lige prøve, ikke? Du skulle se, hvordan det ser ud, sagde jeg. Jeg vil sgu ikke se en roman så tæt. Hvad stod der? Det kan jeg sgu da ikke huske, siger han. Så jeg har ikke set det først. Så der fæs en roman der. Ja, så Information har en holdning, som nogen af jer vil vide. Nogle af jer læser den måske. De har det ikke for godt. Information har en holdning op for oven. En lille rød prik. Ja, og det sidste i, ikke? Der sidder en lille rød prik. Det hedder holdning. Fordi Information er en konservativ avis med overvejende socialistisk indhold. Et særsyn i den danske offentlighed. Ja, sådan set i hele Europa, siger de selv. Og det tror jeg sgu da gerne. Man har ikke magen til nogen steder. Det er jo rigtigt. Det har man ikke. Der er jo ikke. Der findes forskellige former for originalitet. Det er det ene, jeg er nødt til at sige. Det andet, det er, at for et par år siden, der så Information sig nødsaget til at spærre de mandlige medarbejdere inde på redaktionen. Om sommeren, i stedet for at sende dem ud for at finde ud af, hvad der foregik i ferielandet, de andre blade gør, spærrede de dem inde på redaktionen og sagde, I må godt onanere, men I skal skrive om det. Det gjorde de så. Skriv om det! Det kom til at hedde Den bløde mand. Der kom en hel bog om det. Det kom hver weekend. Gitte, hun fik sit chok, da hun så det der. Det var hun ikke nøje for, det kommer jeg til.